Goddag og velkommen til programmet Kultur og Identitet, hvor vi lærer om kultur og identiteter. I dag skal vi lære om Flower Power-kulturen. Og her bag mig bor der nogle vaskeægte hippier, nemlig Jesper og Inger. Hej, mit navn er Emil Johansen, og jeg kommer fra programmet Kultur og Identitet. Ja, jeg hedder Jesper. Ja, det er mig. Skal jeg lige vise jer lidt rundt? Det vil være super dejligt. Okay, så går vi over til gederne. Ja, så det her, det er så gederne. Og her har vi de små gedekid, som er Black Beauty, det er den sorte. Men så har vi Bambi, det er den ikke sorte. Og så har vi jo Bertha, som er mor til de to. Og så har vi Berthas ældste søn, Krop, det er ham den store satan, der står derovre. Og han er sgu noget, det kan jeg godt fortælle det. Han er sindssygt voldelig. Så er han også meget loving. Han gjorde faktisk sin mor gravid med de to der, så han har meget kærlighed at byde på, kan jeg godt sige. Så ja, så kan jeg også vise jer campingvognen. Ja, og det her, det er så mine lopper. Okay. Ja tak. Fantastisk kage. Hvad kalder du dem? Haskager. Okay. Ja. Nå, men altså. Jesper og Inger, I er jo nogle rigtige vaskeægte hippier, og jeg har fået til opgave at lave et interview med jer, så hvis I lige vil sætte jer ned, så vil jeg stille jer mine spørgsmål. Jo, tak. Jesper og Inger, hvornår blev I kan godt tåle røg, ikke? Ja, det var godt. Men hvad var spørgsmålet igen? Ja, altså, hvornår blev I hippier? Nå, skat, vil du fortælle mig om det? Ja. Altså, det blev vi i 60'erne, dengang, hvor der var det der ungdomsoprør med Vietnamkrigen og alt muligt. Dengang så foregik det jo i San Francisco. Og dengang så var det rigtig svært at få billetter og sådan noget til San Francisco. Men det lykkedes også, så det var nærmest skæbnesbestemt, tænkte vi. Så derfor så valgte vi altså at blive hippier på det tidspunkt. Hvordan er det at være hippie? Det er jo Dejligt. det er ret dejligt. Man er fri, og man er ikke bundet, og Ja. man kan have sex og tippe mælde, og det er ret dejligt. Hvad går I ind for? Ja, så også hippier. Vi er jo for det meste venstreorienterede. Det vil sige, at vi tror på socialismen, og vi tror på fred, og vi tror på ligestilling og fred. Make love, not war. Ja. Hvor lang tid har I boet her? Ja, sådan 3 år. Ja, jo, 3 år til. Det er faktisk længe, vi har været her. Ja. Vi flytter sådan lidt fra kollektiv til kollektiv, og vi har også været på mange campingpladser. Ja, hvis vi ikke lige har penge til det, så tager vi bare en nat ud på gaden. Vi boede også en gang på Christiania en gang. Ja. Det var Det var rigtig fedt. Det var hyggeligt. Ja. Så ja. Når I to, tænker I så på at stifte familie? Ej, Fandme nej, det kan jeg sgu godt sige dig. vi går satme ind på vores egen fridom, og vi har ikke lyst til at blive bundet til noget, hvis vi nu ikke har lyst til det senere i fremtiden. En 2-persons sex, det er sgu ikke lige meget. Er færdig? Altså, fordi hvis vi altså... Kan vi så med eller pøller? Pøller? Ja, pøller på grillen. Nå, ja. Men lad os da gøre det.
Det var alt, hvad vi lærte om hippierne denne uge. De var mod Vietnamskrig, de tænkte på frihed og fred. De var ikke til 2-personers-sex, og de kan godt lide at lave pøller. I næste uge kigger vi på punkrockernes skræmmende udseende og finder ud af, hvad der gemmer sig bag. Mit navn er Mille Johansen. Tak for denne gang. Vi lærer om... Nej. Jo. Jesper og Inger, hvornår valgte... Altså, du kan godt tåle røg, ikke? Det kan ikke godt lide. Are you kidding? Jesper og Inger. Altså, jeg kan godt tåle løbe røg, hva'? Jo, det er godt. Jesper og Inger, hvornår altså, blev... Jesper og Inger, hvornår blev I... Altså, jeg kan godt